Så er satan med eventyr igen med den. Og skal vi have kigget, hvor vi skal hen, eller hvad? Ja, for helvede. Hvad fanden laver du? Ja, jamen, for satan, mand! Tisted! Hva? Hun er fucking lækker, hende der bare til mig. Det er numsehuller for en gris. Så kører det, mand. Advent er brev! Hey! Det er som en tismand. Jeg ved ikke, jeg gider ikke det her, fordi jeg ved ikke, hvad er det. I skal køre mod en af byens største arbejdspladser. Oj, vi skal på bierbar. Du kommer rigtig i byen. Nej. Så kom dagen kraftedme. Mig og min sorte prins. Vi skal fucking til Tisted på Heides bierbar, mand. Så kører vi kraftedme. Fedt, mand. Det er tur. For helvede, så er der måske fisse til mig op. Nå, så jeg fandt mig lige for nu, hvad det er for by. Tisted. Tisted Museum. Her var vi sidste gang, det ville jeg så til Helse Fri for. Nationalparkcenter. Hold da kæft, det der. Det var bare en masse. Fuck, man. Det er fordi, vi er så små. Skal vi være stiv i dag? Du skal lige sige til, at den råber og skriger. Og det er alle steder, der skal være stiv. Tisted, mand. Ej, prøv lige duften gang. Ej, hvor der lugter. Hvad nu? For satan. Har du sådan en skid? Ej. Det er bare grisebassen på at snuse. Har du husket at børste tænder? Ej, lad være med det. Har du husket at børste tænder? Det er sgu da ikke noget med mig at gøre. Det er andet har du husket at børste tænder? Ja. Prøv at rektum. Det er numsehuller for en gris. Pænt goddag. Velkommen. Ja tak. Velkommen. Vældigt. Nu befinder jeg jer på slagteriet i tid. Ja, det kan jeg sandt godt lukke. Vi skal lige ind og prøve noget tøj nu her til at starte med. Og så kommer I produktionen og prøver at stå og skære lidt kød. Det er fandme i orden. Det er godt. Det glæder os der. Må jeg lige hurtigt spørge dig om noget? Jeg så sådan en truks, der kører forbi, hvor der stod grisebætter rectum. Altså er det en helt truks fyldt op med røvhuller for gris? Ja. Fedt. Så er vi sat og kommet til Tisted. 28 kroner kilo. Er rigtigt? Ja, det er der er penge i sådan en kran. Er det mig? Ja. Det bliver da spændende det her, hva'? Ja. Så bare husk, hvis du ser sådan en numsehul, så skærer ud, der får du 28 kroner for kilo. Jeg ved ikke, hvad fanden. Prøv at se. Hva? Ja, hvad? Jeg ved sgu da ikke, en der skal i fængsel eller et eller andet. Nej, det er altså ikke det tøj, vi har på der. Ja. Er det Emil? For det, børn? Ja, det synes jeg mere. Nu skal I høre her. Nu går vi herfra. Så går vi over og finder noget sikkerhedsudstyr, I lige skal på. Sikkerhedsudstyr? Vi går den her vej. Goddag. Goddag. Tak for, at vi kom. Det er sådan en kjole, mand. Ja, det er en mandestørrelse, ikke også? Jo. Jeg bukker mig her. Tak skal du have. Det er ligesom... Du må have på, hvordan du bukker. Ja. Det er det rigtige sted, vi kommer ind, kan jeg mærke. Skal de sidde så tight, dem her? Ja, de skal sidde stramt. Det er ligesom, når du propper en kondom på din pæk. Hop. Så skal den også sidde, så den ikke falder af. Okay. Nu skal du bare sikke, så går du ligesom rutt. Ja, rutt. Hold om en bedre hånd, du har. Jeg har en bedre hånd. Ja. Jeg har en stor pæk. Og du har et hyv. Nej, mig. Ja. Jeg har en stor pæk. Tak for hjælpen her. Hvor er en god dag. Tror du, at man kan skrue af mig sådan noget tøj her? Du kan skrue af mig alt, det har vi snakket om. Hej. Martin? Hej. Valit? Nej, det var en ordentlig mandfolk, det der. Hvad skal ske? Vi skal femdele en gris. Lad os da have bug i. Må jeg lige hurtigt stille et spørgsmål? Er det mørbrand, det svin der? Ja. Åh, jeg bliver helt sulten nu. Du har lige spist. Og så kigger jeg så på det hoved, så mødes over her på titlen igen. Hold da kæft. Du skal, man skal have ude. Yep. Så kører det, mand. Sådan. Lige præcis. Lige her. Ja, lige der. Kan se den bøje. Lige der. Så kan du lige bøje lidt ned i den her. For satan, mand. Det giver så en god knæk. Det er lidt nemmere, at du lægger lidt mere skrå. Ja. Hånd der, så du kommer lidt mere ned under. Det er sgu da hårdt. Jeg er ikke så vild med at slagt. Nej. Skal jeg være ærlig, men det, ser, det får dig til at se nemt ud. Ja, det er det. Altså, dengang jeg, altså, da jeg startede, der kigger jeg også. Det så nemt ud, men det er sværere end hvad man tror. Det er. Man skal sgu mene det, når man saver med den der. Det må man sige. Du er god til det her, jeg er god til noget andet. Ja, det er det. Jeg kan jo ligesom lære dig nogle andre ting. Når man går og laver det her til hverdag, kan man så godt spise gris, når man er derhjemme? Ja, det kan man. Ja, det er godt. Også i den grad. Det var dejligt. Jeg kan se potentiale. Ja, rigtigt. Ja. Det kan jeg også i dig på værtshus. Det skal du jo sige. Kan du lige koncentrere om din del af arbejdet? Det er noget, han skal sige. Det får være sød ved dig. Det er det sgu da ikke. Det skal sige, at jeg bliver med min kammerat. Tænker, hold kæft, mand. Det må være sådan her. Skal du bare helt igennem så? Så det er fjert, det så, ikke? Martin, jeg kan køre, han siger. Jamen hold nu kæft. Jamen man kan jo se, at Martin han har stået med en kniv før i hvert fald. Men lidt han lidt mere forsigtig, må man sige. Han er meget for at gøre noget forkert, altså. Men det går lige så fint. Jeg kan godt have ham som lærling hernede i hvert fald. Det har det slet ikke min hjemmebane overhovedet, mand. Det er fedt nok. Jeg synes, det er kedeligt. Kedeligt? Ja. Oh, yes, so nice. Det var sæbe noget sjovere, end da vi var mig og stod i det der fucking saltbassin, hvor du stod og helt op og kørte. Nej, nu kommer salt ud af vandet. Ja, det var da pisse hyggeligt. Det er noget virkelig, du mærker, du får noget køller og noget. Det går lige ned i stokken, sådan noget her.
Prøv at kigge omkring nogle magfolk. Du skal ikke blive uvenner med dem herude. Men det er jo hver sin smag. Det er hver sin smag. Ja, det er rigtigt. Altså, de gør det jo godt i forhold til det første gang. Det var svært det hele. I forhold til det to nye, der kom ind og skærer, så er de faktisk... Ja, der var potentiale. Jeg kan godt se, at de knejtede derinde. Sat her med dem, de køler om sådan en svin hver dag til 90 kilo. Hvis de vil rykkes fra hinanden, så bare find en slagter i Thisted. Var det noget for dig, Ville? Overhovedet ikke. Det var kedeligt. Jeg var vild med. Skal vi gå? Ja, lad os gå med. Hvad er det? Hvor det lufter dejligt her. Dejligt varmt. Jeg er svært, at vi gerne vil trappe den her op på første sal. Tak skal du have. Tak. Må jeg lige... Nå, for helvede! For helvede! Satan! Hvad for helvede! Satan i mit hoved! Vi bor nær på dig. Så kommer jeg sgu til at høre det snorken lige godt. Snorker jeg så højt? Hold da kæft! Det er en dobbelt ting. Ja, nu skal du bare hen med hjem. Nu må vi se. Jeg stemmer på om dig. Om der er held i sprøjten. Det kunne fandme tro, det er for dig. Det er ikke til at vide. Ej, det ved jeg da. Jeg kan mærke det. Det tror jeg altid, det er. Der er brev! Hvad? Skal jeg læse? Ja, prøv at det. I skal fortsætte samme univers. Tag til Burgerfri, havnens pølsevogn på havnen 12. Skal vi gætte på, at vi skal servere pølser så? Nu har vi skåret grisen ud, så skal vi sælge pølser. Altså, de der pølser der. Du får nok pølser i dag. Jamen, jeg synes, altså en ting er, at vi tager på det slagteri, så er der også pølser der. Og hvad snakker om damer nu? Jeg håber, der er damer nu. Ja, det håber jeg også for dig. Er du med? Ja, ja, ja. Jeg tror, vi skal sælge noget gris, nu har vi lavet gris. Det kan du selvfølgelig. Kan jeg en god dag? God dag. Hvad fanden er det for noget? Skal vi bare arbejde hele dagen? Hej. Hej med jer. Og I skal til at servere lidt hotdog? Ja, jeg vidste det. Men skal vi lige noget... Noget kostymer og noget? Jo, gerne. Vi kom det næste sted hen. Hvad var det, hedder pølsefri? Nej, burgerfri. Burgerfri. Jeg ved ikke, hvor lang tid vi er, men kom ned, og det er Thisted. Og så, drenger, nu kommer I kaffen for at købe pølser, så ryger jeg ud. Hvad vil du have til at sove? Jeg vil have en frankfurt. Sinup, det er sådan, du, ja, du ligner en sinup-dreng. Hvordan der? Hvad med noget brød? Prøv at se, jeg allerede de her frankfurter i Søb, de er jo udsolgt, lige snart du får sådan nogle gode ansatte. Det er jo bare ret populære, de der store pølser der. Ja, det burde du have det kan de godt lide. Hvad kan hjælpe dig med, unge mand? En ristet. En ristet? Det er godt, du har styr på, Martin. Ja, det ved jeg sgu ikke, vi har, men den bliver gode, den her. Natteliv, er det fedt herovre? Ja, er det? Ja. Har du styr på, hvad det koster? Det er dig, der er pengemanden. Det er ikke mig, der er pengemanden. Ja, to store kakao. Hvad koster det? Det er 10. 10, skal vi sige det, eller hvad? Du har været rundt på mig, de svin. Jeg synes, det er gået godt og godt med kunderne og sådan noget. Og tak. Selvfølgelig lidt med hurtigheden. Det skal vi nok lige arbejde på til næste gang, I kommer. Og det har vi styr på derhjemme. Ja, det er godt. Tusind tak for fornøjelse. Tak for, at du måtte komme. Selvfølgelig. Jeg vil ikke være ude på, men jeg tror, det er til mig, det der, ikke? Tak for. Kan jeg have en god aften? Ja, vi gør det, håber jeg. Altså indtil videre, så synes jeg, det er skønt. Hej. Det er en oplevelse bare at være sammen. Det er altid dejligt sammen med dig. Ikke, og så er jeg lige hvor vi hen. Det er det. Ja, selvfølgelig. Så kan du godt lige stå og sælge pølser. Jeg synes, det var lige varmt nok. Jeg synes, det er sjovt, de var hyggelige, dem der kom i det gule tøj der. Der er accenten, den har sat med hjem. Ja, du kan godt lide sådan noget. Ja, jeg kan godt. Jeg er fuldstændig modsat af dig. Ja, ja. Når det er i dag, der skal du bare i Gigi-pullen, så må du shine der. Ja. Wiki, wiki, wiki. The ladies in the house. Akrøl. Hvad så? Chris. Hvad nu? Jamen, jeg vil lige strække ud. Ja. Så er det bare... Så tænkte jeg, nu røg i ledbåndet. Det er så... Nej! Tiger det jo her med luet af. Nej! Så er du god med tråd, noget eller tråd? Skal jeg prøve? Nej, jeg skal sgu ikke dig til at kravle rundt i mellem benene. Nej, lad mig nu prøve. Så meget stoler sgu ikke på dig, du skal ned omkring min tisse, mand. Hold nu op, jeg gør sgu da ingenting. Ja, men du sat, hvis du rammer tissen, så er vi færdig. Det gør jeg ikke. Det jeg lover dig. Jeg stod lige og hørte noget musik, så tror jeg lige, at jeg laver robotten. Så, og så knækker du. Nu skal du ikke få nogen idéer, når jeg ligger lige stødet højt her. Nej. Vi er lidt. Jeg kan jo ikke regne med dig. Det er altså min tidsmand. Det vil jeg fandme ikke gå med til, altså. Så kan jeg ikke regne med dig. Giv mig den der. Så er det her. Jeg prøver sgu da også. Jeg kan ikke gå for at ramme. Det er som fisse nu. Det skulle være en lyserød der. Lidt, lidt, lidt. Jeg passer. Det er som fisse. Kan du trække ned her i bunden, sådan der er strukket ud, tisko? Ikke noget vildt. Det er ikke en rigtig tisko. Nej, det siger du ikke. Så er du ikke svært dine boller sammen med bukseren. Oi! Det er sindssygt. Bap, du skal altså koncentrere dig, så må du sgu, så må vi fat i en voksen. Det kan vi ikke bare. Jeg fik bare dreje et andet billede. Jamen, det er lidt det, jeg sagde nu. Vi sidder mellem mine ben. Det kunne helt være, det havde været lidt, hvis jeg havde bukserne af. Det er det faktisk, jeg har lavet af det her. Jeg trods alt står og står og skår svin i stykker, men det jeg har aldrig været så nervøs som jeg lige nu. Jeg ved bare, det går op igen. Så er du som ny. Klæder dig.
Kom sgu lige brev her. Ja. Hvem er den bedste svingkug? Kugleren, det afgøres nu. Det er bowling. Jeg er god til at bruge min kugler. Så flækker jeg igen nu. Jeg er lige syg det. Ja, kom nu. Videre. Det bliver fucking sjovt det her. Se om vi kan lave en turkey. Lige nu vi kan også være billede. Det var spændende. Det er godt, I er glade. Det er det, der er vigtigt. Bowling, man er klar. Ja, ja, ja. Er I gode til at bowl, eller? Så er vi kommet til næste sted. Nu skal vi konkurrere. Vinderen får sådan jeg ved sgu ikke, hvad det er. Det er et eller andet kvæmisk med en kugle i hånden. Nu kører vi. Skål for en god aften. Må den bedste mand ind. Ja. Lad være. Jeg tager bukseren. Så er vi i gang. Hvad nu? Hva? Det kunne strike. Skal bare lige varme op, jo. Hold nu her. Kom så. Så du den? Fik du den der? Kom så, Arne. Ej. Ej, jeg vandt sgu første omgang, så. Satan. Jo, selvfølgelig da. Ja, ja. Fedt, mand. Spørg. Ja. Kom så, Armin! For helvede! Hva? Du er varm nu, de svin! Satan! Kommer det at stå 1-1 nu? Jo, det er sådan en dårlig taber. Jeg bliver tosset, hvis jeg taber. Tak. Sådan. Tak for kampen. Ja, for sådan. I'm the fucking champion. Det var fucking sjovt, det her. Jo, hyggeligt. Hun har sådan en god rav hende. Det kan være, du skal hende med efter. Så bliver man færdig. Jeg ved ikke, om I kan se. Når man er ved oppe i min alder, så får man lidt sway på panden. Så når oven i købet, så tabte jeg. Jeg vandt kraftede, mamma. Jeg vandt. Nu ses vi på Heidi's. Er det Heidi's? Ja, vi ses i aften på Heidi's Bierbar. Kom nu ned. Spag! Ja, spag. Kan du ikke lave sådan en dobbelt op Jack Daniels, eller tre dobbelt op Jack Daniels med cola? Kan jeg tænde mig? Ja. Hvad for musik vil du spille i dag, når du står deroppe? Hva? Arabisk? Sådan. Nej. Jo, du sagde, at du haster dig her. Det er mig, der lige det. Jeg bestemmer. Ja, kongen er tirsdag. Det er ham der. Er det? Ja, ved du. Ved, ja, ja. Skål. Ved du, hvad han hedder? Hvad fanden får jeg spise herovre? Jamen, den rundt. Ved du, hvad han hedder? Er du så 16 eller hvad? Rådt, nej, jeg er lidt. Ja, hvad fanden sker der? Ja, jeg er fandme skåret gris i dag. Jamen, først var vi på slagteriet. Og vi udstår og pelser en gris. Ved du, hvad de siger? Det er et kilo røvhul. Det koster 28 kroner. Jamen, vi er rundt i Danmark, så kan vi møde alle mulige, ja, de kalder det provinsbøger, men I er 12 alligevel, 12.000 nu, ikke? Hvad siger du? Hvor er I 12.000? Kan jeg forstå, hvad siger tisse? Jamen, det 12.000, de bor, der er sgu der flere. Hva? De falder af sammen. Ja, jo, jo. Der skal bor I 12.000? Der skal have undertekst på ham. Sådan vil jeg også have, bror! Ej, du er røvflot. Det er kun let. Kan I blive ved derovre? Hold nu kæft, mand. Skala fra 1 til 10, så er du en 12'er. Det må jeg sgu da også sige. Må jeg bede om sådan en ny her? Altså, nu står jeg lige og snakker, Martin. Så skal du gå og begynde at bestille drinks. Kan du forstå, hvad jeg siger? Så kan være noget alvorligt og rigtigt her. Men du vil lade af mig, eller? Der kan være følelser her. Altså, jeg må sige, at jeg er næsten forelsket. Giv mig 2 timer mere. Så går jeg på knæ. Jeg vil have dig. Det er dig, jeg vil have. Jamen, han er ved at lave det her, mig selv. Skål for en god tur, og det er altid fornøjelse at være sammen med dig. Ja, lige måde. Hun er fucking lækker, hende der bar til mig. Så kører du. Så du ikke? Jamen, hun køber pige, det er bare købt. Hun er fucking lækker. Nå, jeg skal til at være DJ nu. Den her, den justerer. Ja. Hvad er det, du skal trykke på? Ja. Hvordan kan jeg... Hvordan kan man bare mixe løs på? Bare sådan her. Det gør jeg. Har du styr på, hvad du skal? Ikke skid. Man kan ikke se ham bag den lille pult der. Hey, jeg har godt hørt dig. Ja, det er kompliment.
så meget. Jeg kan køre en skid alligevel, det er bare fedt ud. Lige godt være, han godt siger på mig. Så lige den der mix, han lavede. Ja, ikke, du kører det der. Mine damer og herrer, der skal softe. Fedt, man. Spæt. Hey, salsa! Den her, de virker ikke, jeg har bare på. Hvor du vild, mand. Det kører. Igen! Hov! Ja, undskyld. Jeg danser bare lige til alle musik, der kører. Der er et sted, her, ikke også? Hvorfor ikke bakke ham op? Så er det tid til at smide skoene og tage jahen på og komme på dansegulvet. Tak skal du have. Skål. Tak for at du kom. Hyggeligt møde jer alle sammen. Og tak for jeres gæstfrihed. Det her det er mig. Ja, det kan du godt se. Det her det er hjemmebanen. Ja. Det der skal ske nu, det er, at vi skal give den markskasse. Vi skal vise smagsrøv, og vi skal have masser, eller jeg skal have masser. Sex, sex og sex. Og ja, jeg står i øjnene nede med øl. Godt for Tisted, Dolten. Godt. Jeg elsker dig. Hvad siger du? Hvorfor havregryn anbefaler det, du er blevet en mager hund af helvede til? Hvad har du sagt? Ja, skal du på kur. 18 kilo jo. Det er vanvittigt jo. Ja. 18 kilo siden Maja. Siden Maja. Og klar, hvor tyk jeg ser ud siden dig så? Men det ved jeg sgu ikke. Det finder vi ud af. Hæft, mand. Hvad med Grand? Endte, hvad fik du? Hvad blev det med hende der? Ja, jeg fik der en shooter, men jeg kunne ret ikke få den op at stå. Var det hende lysholder? Mm. Ja. Det var en brunette. Den er langt nok. Men, ja, det blev den i hvert fald. Ja. Jeg fik så meget alkohol. Det var fandme grine, og kæft, hvad så der lige mennesker, der kom. Du var blevet gang i en lille. Jeg var fuldstændig på oppe. Det var helt vanvittigt. Det var en fed op. Det var en god afslutning på dagen, synes jeg. Altså efter alt det der pølse. Maja Tisted. Du elsker pølser. Du kører den helt ud. Nej, ja. Altså, jo, vi starter med slagteri, og så får vi pølser, og så snakker du også med pølser sidst på aftenen. Jamen, hvad skal jeg gøre? Det ved jeg ikke. En stor pølsefest. Prøv at se vejret, mand. Hvad skal der ske der? Det ved jeg ikke. Skal vi se? Ja, prøv lige godt det. Jeg er spændt om det. Jeg håber ikke, det er noget udenfor. Men så siger jeg op. Jeg gider ikke det. I skal have 4 hotdogs i munden, imens I går. Hold kæft. Nej, det er altså ikke. Men vi skal teste balancen. Godt for det. Ja. Med vand i dag. Skal vi lige tjekke en sidste gang, hvor vi skal hen ad? Ja. Cold Hawaii surf. Nej, vi skal surfboard. Der er der ikke noget bedre, end at stå på surfboard, eller fandt det hedder i regnvejr. Lad os gå. Tag det som en oplevelse. Ja, vi har jahen på, vi kunne kigge, hvad det er for noget. Ja, ja. Vi ser lige, hvad der er. Altså, det skal nok blive meget sjovt. Efter sådan et bytur i går, så skal vi på surf i dag. Ja, jeg skal ikke ud i havet, det kan jeg lige skal sige. Sæt med dig, jeg skal ikke i sådan en dragt eller en glemme. Så, Martin. Falder med med ankommet. Kan se? Prøv at se vejret. Prøv at se udsigten. Hvor meget kan ske det her? Nyd det. Vi ved ikke, hvad vi skal. Jo, vi skal nok til det. Må ikke, det er noget med det surflok, der gør. Det er lige ud af. Hej, hej. Halløj. Martin. Ebbe. Hej. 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 Er I klar til at komme i vandet? Ej, overhovedet. Ja. Så kommer vi enten til at surfe lige hernede, eller så hopper vi op på revet deroppe. Og det bliver ikke godt. Det bliver fint. Altså, du tror, vi gør det her, eller hvad? Ja, det sikkert. Det kan vi sagtens. Kommer fandme ikke til at ske. Det kan vi sagtens. Altså, jeg gider overhovedet ikke der. Det er ikke noget, hvad jeg gør. Ja, for helvede, mand. Ej, prøv at lort det være. Altså, jeg vil gerne hæppe på dig. Jamen, jeg gider ikke. Du må da tage en forholdet. Du tager en forholdet. Ej, det gør sgu da også i går. Ej, hvad gjorde du i går? Hvad? Hvad gjorde du i går? Jeg gik der rundt sammen med dig. Hold nu kæft, mand. Jeg var DJ. Det er sådan noget så helt tight, dem der, er det ikke? De kommer til at sidde helt tight. Jeg kan godt starte med at tage den på. Ja. Vi tager sådan... Så starter vi der, stille og roligt, et skridt ad gangen. Jeg går med, vi klæder os ud. Jamen det der siger. Så tager vi den derfra. Jamen det der, jeg mener. Det kan være, der sker et mirakel, man får lyst lige pludselig. Jamen det der siger, jeg er ret sikker på, at du får lyst. Jeg skal nu svømme, det kan jeg godt sige. Hvis I kan klæde os herinde. Åh, der er lækkert her. Det gider jeg ikke. Hvorfor? Det gider jeg. Det er også fyldt med sig. Ej, jeg gider ikke. Ej, hold nu op. Ej, jeg gider ikke. Altså, skal du bare have den på? Okay. Så er det tåret af igen. Det er tredje gang nu, mand. Hvorfor jeg går med til det her? Fordi jeg... Hvad? Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Hold da. Altså, kom ind. Altså, du slapper af nu. Du får satan med lige på kassen. Nu stopper du. Kom.
Du kan godt. Det er sådan, at tage kondom på. Au! Helvede! Tag det her med dig! Jeg skal hjælpe dig. Jeg er der for nu! Prøv se, det er så faktisk sikkert. Hvad så pat ud? Hvad fanden er du, eller kommer ud i? Hva? Jeg kan jo ikke. Det kan ikke være planen, det her. Det gider ikke, det her. Hva? Så er det færdigt. Så stopper. Nej, det er lidt mop. Kom. Nej, så stopper vi. Tager du det her? Jeg gider ikke. Jeg kan ikke svømme. Jeg skal lige nok se. Jeg gider ikke. Jeg er ude og spille lidt. Du kan lige så godt glemme det. Nu er jeg færdig. Nu har jeg drog og presset mig. Min grænse er, at man rykker alt for mig ved i dag. Jeg er færdig. Så ser vi det. Hvis du gider, så gider jeg heller ikke. Han giver op, så jeg... I giver begge to op? Ja. Ej. Det er jeg sgu ked af. Det gider jeg sgu ikke. Jamen, det er jeg sgu også lidt ked af. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Ej, hvad fanden? Altså, i havet, det er når du fisker i. Det er ikke når du står på et surfbræt på. Okay. Jeg vil godt lige snakke med Ebbe. Det er sgu lidt synd for ham. Åh, oh, det var altså ked af, Ebbe. Nu fandme undskyld. Vi undskylder på hans vejen. Det er fint. Han havde lidt svært ved det. Det er sgu okay. Så, jeg håber, vi kan få lov at se dig, hvis du skulle nu, eller hvad? Tak. Jeg skal bare sætte jer dernede på stranden, så kommer jeg lige om et øjeblik. Ej, hvor kraftigt med jorden. Det glæder mig til. Jeg skal godt tage det der. Jeg vil gerne have noget middagsmad bagefter. Så kører vi. Se der. Hvem gør så noget frivilligt? Se, det gør han. Jeg kan se. Ej, nu kommer der sgu lidt bølger. Ja, det er sikkert. Jeg vil lige godt sætte. Se, nu gør han det. Der er varen, den han har ventet på. Så. Se. Ja. Der er det mig, det der. Jeg synes, det er dejligt at sige nej. Jeg har det okay med at sige fra til det her. Ja. Det var sgu ikke mig. Ja, det er helt fint med mig. Det så godt ud. Der er mange, er der ikke mange damer i det? Hvor ser vi beskeden? Jeg skal bare i gang med det. Jamen, det vil sige, er der ikke mange damer i sådan noget der? Det må da fandme være. Men det var en fornøjelse at se dig, fordi det er hyggeligt at møde jer. Og de små bølger der. Det plejer vi lige at have nejhand på i dag. Det er sjældent, vi har, men det er og lige... Det kan være, vi vender tilbage i sommer måske. Måske. Gør det. Hvis jeg kan få dem over til alt. Det var altså en fed tur at tisse. Ja, for helvede. Ja. Du fik også lidt kærlighed, gjorde du ikke? Jo. Dejligt. Ja. Godt til, at ikke bare komme. Det var ikke helt stiv. Det er næsten det, der er værst. Det var sådan... Der var ikke slap, men der var ikke stiv. Men du har altid en fornøjelse at være på tur med dig, så er jeg lige glad, vi er henne. Ja, men jeg er fuldstændig enig. Det er faktisk lidt spændt på, at vi skal hen næste gang. Ja, jeg håber lidt, vi følger kysten. Nu er vi ved Maja, Tirsdag, så må vi op til Jesus snart. Nu må vi se. Ja, det er spændende, hvad der skal ske. Så er det, som det kommer. Ja, ja. Lige over mærke, om der er to kugler. Hvad fanden har du lukket ud, så når du dår den? Det er sgu da min mor. Lige en livsvin. Hva? Get your finger in the crocodile's mund. Au!